Øvelsen her vil vise, at planken den træner med rygmuskulaturen, også kaldt koren. Så Tommy, hvis du vil lægge albuerne lige under skuldrene, sæt tæerne i gulvet. Kom op. Yes. Sug navlen ind til rygsøjlen. Kig ned i hænderne foran dig. Har man brug for et alternativ, så sætter man knæerne i måtten. Holder stadigvæk hofterne nede, spænder i maven. Det er flot. Du kan lægge dig ned.